så er vi sgu ankommet til Mallorca! Yeah! Det går ikke særlig godt med at finde de der kufferter der. De kommer sgu aldrig, men vi har ventet i snart... Hvad har vi ventet? Hvor lang tid har vi ventet? 2 timer. Ja, vi har ventet i 10 minutter eller sådan noget. Kom så! Sådan du! Sådan! Det er min, det må jeg. Nej, det er min. Det er min. Det er sgu da min, den her. Tennis. Det er sgu da min med den gule sløjfe noget. Og det er sgu da min, der er herhenne, mand. Sådan, så blev det sgu godt alligevel, ja? Nej, hvor det dejligt. Vi skal med en bus hen til hotellet nu. Tjek lige, hvor mange busser, der holder. Det bliver sgu da i helvede at finde ud af, hvem vi skal med. Vi spørger bare dem der damer der. Vi skal have kuffer den. Nej, kan I mærke larmen? Spørg om hjælp, hvis du er i tvivl. Nu vil Amalie fortælle jer en hemmelighed. Ej, du putter den bare helt op i fjæset på mig. Jeg vil bare informere alle Mortens følgere om, at han er en freak, der ligger og griner i søvne hele natten. My little pony, my little pony. Vi er nu efter rigtig lang tid endelig kommet op på hotelværelset. Vi har brugt, jeg ved ikke, 4 timer på at bare sidde og kigge ud i luften. Det er egentlig en fin nok udsigt. Man kan lige se, man kan lige se lidt hav. Lidt havudsigt, men godt, det tæller som havudsigt. Men vigtigst af alt, vi skal se, om der er f***ing nøgle på toilettet. Er I klar til det, venner? Hvorfor gider den ikke tænde? Du ødelagde mit dramatiske moment. Sådan. Okay. Der er nøgle! Og der er f***ing badekar. Jeg kan ikke være negativ, det er fedt, det er fedt. Jeg har fået briller på, og vi har været... Det er faktisk blevet aften nu. Der er sket en masse i dag, eller det er det sådan set ikke. Det er derfor, jeg ikke har filmet så meget i dag. Vi har bare lagt på stranden i dag, og så har vi bare sådan kedet os sådan lidt og bare badet og sådan noget der. Vi har lige spist en helvedes masse mad, og vi føler os tykke, så nu skal vi ud og dyrke mission, altså gå en lille tur. Wow, det er godt bygget. Det er alt i alt bare en rimelig fed aften, det her. Prøv lige at se, altså det er aften lige nu, venner. Hallo. No thanks. Food food! Hele vejen op her, hvor vi er gået, der er der bare restauranter og bar, og det er bare mega lækkert lige ud til stranden. Chill on! Hun blev bare lidt nakket. Jeg fik det på video. Det er nu en ny dag, og vi har bare lagt på stranden hele dagen. Det er nu blevet aftentid, og vi er begyndt at spise aftensmad her. Hvad har du fået, Naja? Bananer muslinger. Muslinger. Er det ikke første gang? Jo. Prøv at smage. Ja. Er det kæreste? Jo, du kan lige smage ind. Kom. Jeg skal ikke se det der. Jo. Kom, Morten, kom. Det kan ikke være værre. Sådan. Sådan. Vi vlogceptioner. Vi vlogger til min mor. Okay, lækkert. Vi vlogger til YouTube. Vi er gået på aftentur endnu en gang. Vi går lige aftentur, og vi elsker Mallorca her om aftenen. Det ser så chilleren ud, selvom det ligner det dag, ikke? Men man har bare lyst til at danse, men at der er ingen, der danser. Jeg står faktisk inde på vores hotel lige nu, og prøv lige at se. Vores hotel ligger lige ud til stranden. Det er dejligt, venner. Det er rigtig dejligt. Så er der sgu drink, og nu skal vi bare med tog hen til en anden by, fordi at, altså, der sker noget her, men der sker sgu ikke nok. Vi skal hen, og hvor der går hele galt, du ved. Helt galt. Kør. Så er vi ude og køre foot-tog. Farvel, bitch! Sådan. Lige der. Det er der, hvor mig og Dennis, vi skal party amok. Vi får sangria. Nej, det hedder det ikke. Hvad hedder det så? Sangria. Sangria, det hedder sangria. Sangria. Det er sgu hyggeligt nok at gå rundt her og så bare kigge lidt. Der var mennesker over det hele, mand. Se. Over it all, people over it all. Her sker der fandme lidt, hva? Jeg tror fandme, det er en klub deroppe. Der går det ned! Do you want to say something? Just tell something. Just say hey to your mom.
Oh, you can. Okay, you're shy. Sådan der. Nice, den stoppet. Vi skal lige vise billetter, mor. Rum, så er det bare. Yep. Så er det en ny dag, og vi skal til Palma. Palma er en anden, lidt større by, tror jeg, der ligger her tæt på. Max har fået givet sig op med Ahoy t-shirt. Der er link i beskrivelsen til, hvor I kan købe Ahoy t-shirt. Lad os lige spise, inden vi tager til Palma. Max er bare tyk. Vi er nu begyndt rejsen til Palma. Men der er allerede sket et problem allerede, for vi er kommet ud af døren på hotellet, og der er allerede problemer, mand. Hvad fanden sker der? Vi ved fandme ikke lige helt, hvordan vi skal komme derhen, og hvad vi vil give for at komme derhen, og så videre. Fars trucker-penge brugte vi jo på burger i går, så far han er sgu en fattig en lige nu. Han ved ikke helt, om han vil betale for taxa, og mor hun ved ikke helt, om hun magter 40 minutter i bus. Og jeg har fået briller på, fordi mine linser de er fucket, så her har vi skattekortet. Ikke for trucker, Finn. Jeg tror, at eventyret slutter her. Vi kommer nok ikke til Palma alligevel i dag. Vi er en familie, der giver let op, og vi magter sgu ikke bruge mere tid på at finde ud af, hvordan fanden vi kommer til Palma. Så nu giver vi op. Så i stedet for, at vi tog til Palma, så har vi valgt at sætte os her på hotellet og drikke. Og stive. Det er også det værd, fordi tjek lige den udsigt, vi har. Oh my god. Hvad er det der? Hvad er det der? Er det sådan noget, det lyner? Men det er sådan en eller anden kameramand, der bare... Det er paparazzi, der er ude efter mig, ikke også? Det ser jeg hører, der er lidt derhenne. Så prøver vi igen. I dag, der skal vi ud på eventyr og prøve at finde en ny by, hvor vi har hørt, der er noget marked. Så i dag håber jeg ikke, vi giver op. Godmorgen. Nu skal vi finde ud af, hvordan fanden vi kommer hen til. Hvad er den der by, vi skal hen til? Arnal. Arnal? Arnal. Yes. Hvad kommer det? Jeg ved sgu ikke. Jeg kan ikke finde ud af at læse det her pis. Der står bare blalania, blalania, blalania for. Så fandt vi to. My little pony, my little pony. Sådan, så er vi her. Wow, der er mange mennesker. Mor, er vi overhovedet sikre på, at vi er det rigtige sted? Det er vi. Nej. Nu skal vi bare finde et marked. Yeah. Der var lige en mand, der sagde, at det var den her vej, vi skulle for at komme hen til markedet. Så det håber vi sgu lidt på. Jeg ved nu ikke helt, hvad man kan stole på her. Og det er jo sådan, at vi har glemt at tage solcreme på i gods, mor. Så hvis jeg bliver rød, så skal vi lige huske på, at det var mor, der mente, at vi ikke havde brug for solcreme. Do you know the market this way? Yes, yes, yes. Okay. You can see okay. On the top. Thank you. Mit engelsk, det er bare så godt. Jeg kan bare få alt til at fungere her. How much for that? Not that much. That much. Correcto, eh? Sympatía, posible que el recuerdo de Mallorca. I don't understand. Un poquito mea. I want that watch. Så fik jeg sgu et ur. Morgen kan forhandle. Jeg er en rigtig business freak her, mand. Nå mor, hvad er det, vi er på udkig efter? Hvad er det, vi går efter? En bøllehat til Max. Hvad til mig? Cowboyhat. Jeg skal have en cowboyhat, fordi det ser nemlig på ud. Og man kan tage et swag profilbillede med sådan en cowboyhat. Så sigter jeg lugter lidt af lort her. Jeg har lige slået en skid. Pokémon. Jeg ved, at når folk render rundt med mobil, så spiller de Pokémon. De gider bare ikke indrømme det. Are you playing Pokémon? Pokémon. Are you playing Pokémon? No. Venner, jeg tror, vi runder vloggen af nu. Markedet er lukket sådan med det samme, sådan lige da vi kom. Det vidste vi så ikke, men det gjorde det. Men jeg nåede at få købt noget, så... Men jeg tror, vi runder vloggen af nu. Tak fordi I så med. Vi ses i min næste vlog.